Jeg sidder jo her med Speedy, og han hyrer der jager jo køretøjer, og nu har vi gjort det med havetraktoren, som I kan se derovre, hvis I kigger over bagved. Den har vi så slukket nu, og nu skal vi i gang med at gøre det med bilen her i stedet for. Så det vil sige, at vi skal gå tur, det vil sige, at han går tur, og jeg kører tur, men hele ideen er, at det er, at vi gør det sammen. Lad os se, hvor langt han er kommet med det, så det vil jeg godt lige se nu her. Og den her gang får han altså ikke så meget snor. Jeg sætter mig ind her, lige så stille og roligt. Han får den afstand, han har nu, cirka der. Jeg holder det ude her, og beder ham selvfølgelig om at komme med. Kom, dreng. Kom. Sådan der. Og så skal vi egentlig gå tur sammen. Det er det hele, der går ud på. Det er, at han ikke jager og jagter, men han egentlig kører sammen med mig. Fuldstændig på nøjagtig samme måde, som vi gjorde med havetraktoren. Det er, nu kører jeg bare rundt og rundt og rundt, og om lidt så kører jeg den anden retning, altså væk fra ham, og vil gerne have ham til at gå med. Kom, dreng. Inviter ham selvfølgelig. Kom, dreng. Sådan, så vi går i den anden retning her. Og det handler jo om at have den løse snor. Det er klart. Sådan der, skat. Opmuntre ham. Kom, dreng. Sådan der. Så er det det rigtige, han gør, ikke? Sådan der, dreng. Kom. Så far den ned lige så stille og roligt. Sådan der. Det er det samme, vi gør. Og husk, ikke for lang tid ad gangen. Lige så stille og roligt. Jeg tager ham ud. Lad ham komme hen. Kom, dreng. Ja. Sådan der. Snus til, hvad er det, jeg har været en del af. Det er bilen her. Sådan er det. Så prøv at høre. Det her, det er fuldstændig det samme. Og det kan du gøre med knallerter, cykler, biler, havetraktor, rigtige traktor, altså store traktor, hvad som helst. Men det kræver jo selvfølgelig, du kan ikke bare gå direkte på et problem som det her, eller en udfordring som det her. Det kræver, at det er, at hunden kan følge efter dig. Og det er jo det, vi har trænet først. Og nu siger han, nu er jeg egentlig ligeglad, nu går jeg bare derover og lige snuser lidt. Og det må han jo gerne, for der er jo ikke noget i det. Så, men husk, der ligger altså noget andet til grund for, at han kan det her nu, når det er, vi går og træner det. Og vi træner ham selvfølgelig intensivt med alt muligt. Og det er, at hunden skal altså kunne lære at følge efter dig i den lange snor. Ikke? Så god træning. Nu vil jeg slukke den her. Og så vil jeg arbejde lidt videre med ham. Og igen, så gør jeg jo selvfølgelig det, at fordi han har gjort det rigtige, også selvom han har gjort det forkerte, så udløser det, at hvad så, og så laver vi lidt pjat og pjam, far, søn, knaldperle ting, ikke? Kom, dreng. Ja, kom. Ja. Hov, jeg sidder lige fast.